Vi er blevet tildelt målgruppen 60 plus og har ud fra de 4 givne virksomheder valgt at beskæftige os med grossistvirksomheden Irma. Vi har valgt Irma, da vi synes det er et godt dansk brand, som gør noget godt for deres kunder. Virksomhedens økologiske profil er meget relevant i vores samtid, hvor der også er stor fokus på bæredygtighed. Ydermere er det med vores dataindsamlingsmetode lettere at samle information under et tema som økologi, frem for hvilke præferencer folk har for undertøj, for eksempel. Irma repræsenterer kvalitet, service, økologi samt ansvarlighed, som vi mener er attraktivt for vores målgruppe 60+. Her er Irma. De har mange produkter af høj kvalitet. Irma anvender differentieret markedsføring. De har for eksempel lavet en plan om, at inden år 2020 skal halvdelen af alle deres produkter i deres butikker være økologiske. De markedsfører sig også til dem, der kender Irma fra de gamle dage, ved at bevare den legendariske Irma-pige, selv efter mere end 100 år på banen. Ydermere differentierer de sig også ved at være modparten til den udbredte discount-ideologi, som vi blandt andet ser hos Netto. Irma, de spørger ikke, hvor meget kan jeg spare, men de spørger, hvor meget kan jeg få? Altså kvalitet frem for kvantitet. Irma differentierer sig blandt andet ved at have deres egen produktlinje i deres butikker. De går også højt op i personlig og venlig service i deres butikker, således at kunden ikke bare skal have en vare og så ud af butikken igen. I Irma, der vil man gerne, at kunden går ud med oplevelsen af et personale, der tager sig af dem. Udover det har Irma også rigtig mange danske produkter, og disse er gerne fra lokale producenter. Irma har altid mange nicheprodukter på deres hylder. Cirka halvdelen af Irmas gæster foretrækker Irma, når de skal købe dagligvarer frem for andre supermarkeder. Her har vi 4 af Irmas gæster, som de kalder dem. De er alle sammen over 60 år. Af dem er cirka halvdelen på efterløn eller pension, og den anden halvdel er fortsat beskæftiget. De handler alle i Irma af forskellige grunde. Grete og Inge, de er på vej hjem. De repræsenterer henholdsvis det, vi kalder den ansvarlige og den brandbevidste forbruger. Leif og Vita, de bliver hængende lidt endnu. Her er Leif. Ja, hej. Han er det, vi kalder den loyale forbruger. Han arbejder i en bank og bor i Lyngby med sin kone, Lone. Leif, han handler i Irma, fordi at butikken er overskuelig, og personalet er venlige, og så er der sjældent kø ved kassen. Leif kan godt lide god dansk kvalitet og friske varer. Udover det vil han gerne kunne købe alle de ting, han behøver et sted. Det ved han, at han kan i Irma. Det segment, som Leif tilhører, går op i tilgængelighed, kvalitet, tradition og tryghed. %47% af Irmas gæster i segmentet 60+, vægter økologi over pris og kvalitet, når de handler dagligvarer. 35% af gæsterne synes, at det vigtigste økologiske vare, det er grøntsagerne. Det synes Vita også. Vita, hun er pensioneret skolelærer. Er det nu? Hej så. Vita er, hvad vi har valgt at kalde den omsorgsfulde forbruger. Hun bor på Christianshavn med sin mand Svend. Hun cykler ofte til sin kolonihave, hvor hun nyder naturen og sine urter i haven. Hun elsker økologi, fairtrade, velgørenhed og dyrevelfærd og den slags. Vita synes, at alle skal have det godt, også i fremtiden. Derfor handler Vita i Irma. Her finder hun nemlig masser af økologi og bæredygtige produkter. Det segment Vita tilhører går op i ansvarlighed, økologi, miljøet og fællesskab. Nu skal Vita og Leif også hjem. Hej.